Halløj! Jeg står simpelthen lige nu og venter på Mester Krille, fordi... Hvorfor, Albert? Hvorfor gør du det? Jeg skal simpelthen ud i dag og besøge jer. Jer derude. Jeg skal ud og besøge mine fans. Altså, hvis jeg har nogle fans... Vi har i hvert fald skrevet på Instagram, at vi kommer ud til en masse byer, så det kan være, vi møder dig. Som sagt, jeg står lige nu og bare og venter på Mester Krille. Han skal komme og hente mig, og så kører vi rundt. Det bliver sygt luksus. Jeg glæder mig til at møde jer derude. Så venter vi bare på Krille. Hvad satan? Hvad fuck er det? Hvor fuck er Krille? Krille han ringede til mig i morges, og så sagde han, at han ikke kunne, så om jeg ikke kunne køre med dig i dag. Er du seriøs? Ja, jeg har Robin-maske med det hele. Malik, hvad fuck laver du, mand? Nu har jeg købt den her Robin-maske og alt muligt til dagen. Hvad fuck laver Krille, mand? Nå, så du er klar på at møde fans, og... Der er sgu da mange af dem, der har glædet sig derude til at møde Krille. Jeg er den nye Krille. Og det er bilen. Det er kraftedeme ikke nogen Audi, mand. Nej, desværre. For helvede, altså. Pas så. Så... Krille kommer slet ikke, eller nej. Ja, så er det dig, okay? Skal jeg sige noget, eller skal jeg ikke sige noget? Malik, så bliver det os. Yes. Så er det os. Fuck Krille. Det undskylder vi meget derude. Nu har vi i hvert fald Malik med her. Malik-drengen. Skal det være, at I også vil have et billede med ham på den store fan-turné? Yeah! Hvad kan den her? Skal vi køre lidt derud af, eller hvad? Lad os gøre det. Hvem ringer? Er det Krille? Nej, det er Tony. Mig og Krille havde planlagt, at vi skulle på loppemarkedet og købe en masse ting til fansene. Fedt. Hvis du er frisk på at køre til loppemarkedet, det er første stop. Det gør vi. Er afsted. Afsted, siger jeg. Jeg skal... Hvor er det henne? Det er venstre for helvede. Kom nu bare venstre. Jamen seriøst, hvad fuck har Krille tænkt? Det ved jeg sgu det. Altså, jeg... Nå. Hvad fuck er der med dig, mand? Så er der alle fans der. Vi skal over til loppemarkedet nu. Loppemarkedet. Den går ikke, den der. Hvad? Du er karantæne. Hvorfor? De der små børn sidste år. Må vi ikke komme ind til loppemarkedet? Hvad sker der? Jeg gider ikke have dig. Det er loppemarkedet, vi skal ind. Nej, vi går lige ind. Kom med lige. Det er lidt nøgen rum, du har følt mig ind i. Kom, så tager du bare ned. Slap lige af. Hvorfor har du taget det der spil? Hvad siger du til den her, Malik? Ja. I skal ikke tage mine ting. Malik, jeg tror, vi skal væk til dig. Ja. Så har vi simpelthen fået købt en masse ting, som vi vil give til jer derude. Nu skal vi bare ud, Malik. Er du klar? Jeg er så klar. Jeg elsker fans. Lad os gøre det, Albert. Vi burde lægge det her op i bagagerummet. Hvad? Nu skal vi afsted og køre. Vi er simpelthen på vej til første stop nu, som er Hillerød. Nu skal vi over og møde en masse dejlige fans. Men hvad fuck gør du, når de står og råber Krille, Krille? Jamen så siger jeg til dem, at jeg er den nye Krille. Altså, ud med Krille, ind med Malik. Sådan er det. Hold kæft, så er der kirkeklokker, mand. Vi skal have noget legetøj med til ungerne, Malik. En dibbel. Albert, jeg skal ikke gå med den her. Det skal du. Nej, jeg tager den ikke. Det er dig, der holder den. Hej, vennerne. Så er der kommet nogle venner her i Hillerød. Hvad hedder I? Frederik. Mads. Liv. Hedder Tilly. Malik har en gave til en af jer. Hvem vil gerne dyste om dittel? Med dig med kasketten, og så dig. Og du har en gave til mig? Og kæft, hvor er det fedt. Synes I, jeg har fået langt hår? Ja. Skal det klippes? Nej, præcis. Og I kender overhovedet ikke Malik, vel? Det er fordi, rigtig skulle Mester Krille have været med. Ja, men nu kom Malik altså. Vi havde en dys mellem jer to. Vi skal bare hoppe, tænker jeg. 10 gange. Vi skal have nu! Hvem er den? Kan vi ikke bare stille stik, tak, papir? Det er en slags papir. Så er der Bamse til at give den, Malik! Yes. Så er der Bamse. Albert! Hej, Albert's YouTube. Følg mig på Instagram. Ja, også. Ja. Jeg kan ikke huske, hvad jeg hedder. Hej, Rebecca. Så... Ha' det godt. Jeg håber, jeg er glad for dit lind. Det var sgu nice, vi har mødt jer. Der var gang i den. Det var der. Var der nogen, der blev lidt ked af det over, at Krille ikke var der? Jeg er også nice. Nu er vi på vej videre til Hørsholm. Jeg må håbe, de kan lide mig. Man kan godt lide mig. Ej.
For helvede, Albert. Du skal ikke sidde og bruge det inde. Vi er i hvert fald i Hørsholm nu, og vi skal ud mod fans. Det er for, hun handler, du er rådende indvendig jo. Og hvad er det vigtigste, vi skal hente nu, Malik? Små børn. Legetøj. Hvad skal vi have? Ja, hvad for lækker den der. Du holder ikke. Hvorfor skal jeg holde alle de her? Folk skal tro, du er fucked up. Du er fucked up. De vil hellere have Krille. Vi aner overhovedet ikke, om der er nogen. Så er vi ankommet. Hej. Og drengene. Hvad laver du med sådan en prinsessevogn? Med lige kan gæver, vil jeg sige. Mus. Så bliver det altså bare givet gaver til drengene. Kæft, hvor er det godt, Malik. Dreng, det var faktisk rigtig meningen, at Krille skulle have været med. Jo. Men nu er Malik her. Yes! Yes! Bare gå, Malik. Krille! Krille! Han tog bare med, uden han fik lov. Skrid, Malik! Skrid nu med dig. Jeg vil faktisk gerne have med dig, Malik. Luksus! Ja, det er min første fan nogensinde. Det er mig, jeg tror. Malik, hvad du står og lærer det her? Samle alle træer. Hvem vil have nogle iPhones? Jeg kan godt tage. Så er der gaver? Nej. Okay, hvem er klar til at se nogle tricks? Ja! Gave? Vi har fået chokolade. Skrid nu med dig, Malik. Så mødte du sgu da også lige en fan, Malik. Skal I se bilen, drenge? Ja! Det er mig og Maliks bil. Drenge, skal I se, hvor højt den kan spille? Ja! Det er lavet multidansen. Vi ses, drenge! Sidder du og filmer? Ja. Der sker jo ikke engang noget. Vi sidder bare og kører. Please turn right. Vi har fået noget lækker chokolade. Mmm, dejlige søde fans. Det er så sødt af, at vi har fået gaver. Vi giver jer gaver, eller man lige giver jer nogle lidt... De er sgu da fucking fede, mand. Prinsesse ting. Men nu skal vi simpelthen op og spise. Det er dejligt, du giver, Albert. Ej, jeg giver sgu ikke. Sgu da super Mario, mand. Det er den, vi kører med. Nu skal vi ned og møde flere fans, eller... Jeg skal. Så hvis vi er nede, det bliver... Albert! Hvad satan sker der? Ja! Hvad satan? Hvad så? Hold da kæft, så er der en ninja. Det er min nunchuck. Hvad er det for nogle syge fans i Lyngby, mand? Hvad? Er du seriøs? Åh! Hej, vennerne! Hej! Hej! Kom herovre, Ninjago-mad. Prøv at kigge på ham der. Er han ikke for crazy? Hvad så? Ja, han er... Malik, hvor er den? Vi har en gave med til... Jeg ved ikke, hvad det er. Hvem vil dyste om den her? Vi tager dig. Ja. Dig. Hvem går først ind på Instagram og liker en af mine billeder? Jeg har Instagram. Nå. Så skynder du dig bare. Men så går I andre bare ind og liker mine billeder, ikke? Ja! Yeah. Nej, du får den ikke, når du ikke har ind... Du skal ind og like mine billeder. Hvor jeg kunne se det på dig, der var kemi. Og jeg synes, vi skulle holde kontakt. Ja, det er shit. Har du fået den nu? Ja. Er du glad? Ja. Hvad fuck laver du, Ninja Man? Han er lidt skør, ham Ninja Man. Ja, yeah, det er. Han er sådan 28 eller sådan noget. Hvad fanden laver han? Du skal rulle mine kugler hver dag. Hvad fuck sker der? Hvad fuck sker der? Krille! Unger, slip ham lige. Hvad fuck sker der, Krille? Hvor blev du af? Jeg kørte jo hjem til dig for at hente dig. Nej, Malik sagde, du ikke ville komme. Nej. Dig, Malik, det var efter ham. Efter Malik, tag ham. Jeg troede, det var os, der skulle køre. Hvorfor gad du ikke? Nej, hvad mener du? Jeg har aldrig fået dit hus. Malik sagde, du er aflyst, og så skulle han komme i stedet for. Hvad sker der, mand? Så er Krille her. Hvad fuck sker der for dig, mand? Jeg troede ikke, at Krille han kunne, så jeg tog bare over. Nu vil vi danse. Er I klar? Så Krille-stjernen her. Der er ikke nogen, der vil have med dig, Malik. Nej, det er ikke så godt. Jeg vil gerne have med dig. Jeg vil gerne Er det ikke godt? Jeg forstår så ikke, hvorfor du ikke vil komme. Det vil jeg da også. Hvad fuck er det så, du laver, Malik? Du er helt fucked i hovedet. Ah. Fuck dig, Malik. Så gå med dig, Malik. Smut. Ja, Satan. Du skulle da mere sej. Det var sgu ikke så godt. Det var ikke med i mine overvejelser. Lige pludselig kommer han ud af det blå. Er det ham, der ninja-manden laver? Nu går ham, der ninja-manden helt amok. Hold nu kæft. Yeah! Albert, kan jeg få et shout-out? Krille? Krille, din bror er her. Det er Krilles bror. Forklager Malik. Ja, hvad fuck laver du, Malik? Hvad siger du? Så har vi lige mødt to fans her også. I kom der lidt for sent, men nu er I her. Absolut. Ja. Krille er her også. Han er med nu. Det er Krille. Det er Krille.
Du må have det godt. Men Krille, du skal simpelthen med nu, og så skal vi ud og køre. Det bliver så nice. Nej, det er så rimelig dumt. Nu har jeg jo lavet andre planer, ikke? Jeg skal jo i Tivoli og alt muligt. Okay, fair. Jeg skal hænge på Malik, eller hvad? Haha, sur for dig. Vi ses. Ja, hvad så? Er der noget, du vil sige, eller hvad, Malik? Hvad fanden er det, du laver, mand? Hvad mener du? Krille kunne godt køre alligevel. Ej, det kunne han altså ikke. Den er dum. Udover det, synes jeg faktisk, det har været nice nok at køre med dig. I starten tænkte jeg, hold kæft, skal jeg køre med lorte, Malik? Men du ved, det er sgu nice nok. Nu er vi i hvert fald i Roskilde. Vi skal møde nogle unger. Du skal ikke bøfse mig i hovedet. Så skal vi have legetøj. Tager vi ikke bare resten? Klokke med en god fod. Malik, han har gaver med til jer. Vi har gaver med. Er det ikke den, der kan spille det fedeste bil? Så har vi fundet en vinder, der skulle have den. Ja. Så bliver der lavet puslespil i hvert fald. Og mormor skal ikke have et billede, eller hvad? Og jeg har fundet de her to gutter. Det er mine nye bedste venner. Ja. Hvad hedder I, drenge? Frederik. Det er Albert, han prutter sindssygt meget inde i den bil. Det er simpelthen kirken. Åh, oh, for satan. Det er ikke så godt. Du laver nogle mega gode videoer. Tak for det. Vi ses, piger. Hvor er der toga-fest? Er det den? Kan man bare komme ind? Skal vi gøre det, Albert? Jeg kan godt lide dem i toga. Can't hold it back anymore. Let it go. Svenja. Skider valerne i havet. You got a friend in me. Hvad fuck er det, du laver, Malik? Her sidder vi og synger Disney-sang. Har det ikke været nice? Hold kæft, det var sygt, det der. Så blev det Malik i stedet for Krille, sådan er det. Smid et like derude, hvis I synes, Malik han faktisk var nogenlunde. Og vi vil bare sige tak til jer alle fans, vi har mødt derude. Og alle jer, der følger med, det er så nice at møde fans, og vi elsker det. Det kan være, vi laver sådan en fanvideo her igen, så like og skriv, hvilken by vi skal til. For så er du mig, for så er du mig.